tage ud og rejse. Mm. Bare sådan et par måneder væk fra det hele. Lidt ligesom den gang, vi lige havde mødt hinanden. Ikke? Hvor vi bare tog på togtur ned gennem Europa med rygsæk. Mm. Ej, Peter, kan du huske Greta? De siger der ikke... Kommer der nogen? Fri højre. De der to betjenter, vi lader stikker. Kommer der nogen? Fri højre. Ja, ja, jeg er ikke død, Helle. I kunne også tage på sådan en luksusretreat. Altså... Du kan da også tage en tur ud og rejse sammen med Linda. Med Linda? Mm. Ej, vil du holde op? Ej. Nej, jeg synes, det er dig og mig, der skal ud og opleve verden sammen. Jeg tror bare, det er vigtigt at holde fast i også og gøre ting hver for sig. Mm. Det er sådan, man holder et ægteskab i live. Nå, no. Altså, man holder et ægteskab i live ved ikke at være sammen. Mm. No. Nej, det var da ikke det, jeg sagde. Nej. Jeg synes bare, at nu er det vores tur. Nu kan vi endelig nyde at være sammen, uden at vi hele tiden skal være mast af dine åndssvage 60 timers arbejdsuger. Mine åndssvage 60 timers arbejdsuger har betalt for det her hus.